Baggrunden var jo, at vi havde ført krig mod øh, Preussen med rigtig dårligt resultat, for vi havde jo tabt Hertugdømmerne og fået reguleret grænsen, det man normalt kalder Kongeågrænsen, grænsen øh, og øh, det betød, at vi faktisk mistede de havne, vi havde på den jyske vestkyst. Øh, de lå meget sydligt, sammenlignet med i dag. Det var hus som Altona og tilsvarende steder. Øh, de lå der stadigvæk. Vi kunne have brugt dem, men der var jo kommet en helt anden øh, stemning i forhold til Tyskland, at øh, dem skulle man i hvert fald ikke samarbejde med mere end højst nødvendigt, og at vi som kompensation for det her skulle have en enlig vestkysthavn, som kunne bruges til handel med ind- og udland, og ikke blot de her småløsninger, man ellers havde haft i Vadehavet før den tid.